Leg med alfabetet. Hej med jer. Så nåede vi til det aller sidste bogstav i alfabetet. Er det ikke sejt? Totalt sejt. Og du skal lige prøve at gætte, hvad det er. Ja, det skal jeg i hvert fald. Ja, fordi det er noget, man siger, når man er lidt bekymret, så siger man, åh nej, hvad skal der ske? Åh nej. Eller, jeg tror, jeg har feber. Åh nej. Ja, kan du gætte, hvad det er? Ja, jeg tror godt, jeg kan gætte det. Jeg synes faktisk, det er åbenbart. Ja, åbenbart. Ja, hvad tror du, det er? Altså, jeg tror, det er Det er Det er lige præcis rigtigt. Som jo faktisk ligner det første bogstav i alfabetet. Det har bare en prik henover. Nå, men lad os prøve en aller sidste gang at åbne vores store alfabetbog. Og så er jeg spændt på, om du kan finde noget på tegningerne, der starter med O. Er du klar? Så bladrer vi. Året rundt og livet ud, anden lykken så. Tænk at den kunne finde vej, helt fra A til O. På tegningerne, der starter med Å, det tror jeg. Så kan du alle bogstaver, så er jeg spændt på, om du kan synge med på hele alfabetet, for det kommer her.